avisartikler og med mere omkring lukningen af museet. Og jeg vil sige, at jeg har siddet og lavet det her, og jeg har siddet og rundet alle sider med underskrifter. Og der er faktisk underskrifter fra New York, der fra England, der fra Sverige, der fra Tyskland, der fra Belgien, og der fra samtlige danske øer og Fanø til Bornholm. Selv Grønland har vi med. Så det er ikke kun en Aarhus-ting, det her. Lone, vil du sige lidt om symbolikken, og hvordan det foregår med skufferne? Ja, jeg har jo valgt at bæltefiksere en af Ove Tassis figurer på ind i universet. Og det har jeg gjort, fordi jeg synes ikke, der kunne være noget mere brutalt, end at bæltefiksere poesien på den måde. Så, og det har jeg gjort efter alle kunstens regler, det er ikke kun i mavebælte, men hun er blevet lagt, hun har også været arme og fødder fikseret. Så når jeg skal ind til skufferne, så bliver jeg altså nødt til at løsne remmene her. Ja. Og så er det lavet ud af flyttekasser i håb om, at museet ikke skal pakkes ned. Der er ikke flere flyttekasser, så det er... Det er et mål i det her projekt. Ja, det er jo en udfordring. Kan man sige, på hvilken her går over, er den tungste vægt, er det herovre eller herovre? Det ligger jo. Det er jo godt. Den er skåret ud i knap. Det er flot og super. Det er godt. Tak for det. Tak for det. Og vi håber det bedste. Det håber vi også. Ja.